dirty flipkop. Hæld maling, du har blandet med forskellige medier, ned i bæger. Så har jeg lavet en kæmpe kop her, og den vil jeg glæde mig til at flippe ud over et lærred. Den forsigtige tager sit lærred, holder det hen over koppen og vender det om. Jeg gør en anden metode. Så vi sætter det hele på her og lader det stå lidt. Og ud med koppen, og så er det at lege med det, hælde med det, brænde. Så skal du vente i 100 år. Eller i hvert fald tit 3 dage, inden skidtet er tørt. Her ender den her. Her er et andet eksperiment, jeg har lavet. Med samme teknik, næsten samme teknik. Det kan varieres på hundredvis af måder og blive til hundredvis af resultater. Kom i gang i dag. Kast dig ind i workshoppen. Lad kreativiteten flyde og opdag alt det, du kan. Med kreativ akrylmaling og med flydende medier. God malelyst!